Ja, ja. Bound. Pass. Jeg har lavet en undead før. Gå væk. Hvad hedder du? Jeg står lige ved siden af dig. Nå, det er jo så nemt så. Jeps. Og det var det der vilde navn der. Ja. Lad os se en gang her. Så skal de have alle tingene op at køre jo. Ips. Interface. Så, added friend. Hvad skal vi vente til at spille det her igen? Er det virkelig snart tid? Ah, det er lang tid siden. Det er det sgu. Nå. Det er så nu jeg ikke kan huske om disciplinpræsten er noget værd her. Kan du det? Niks. Der røg en rotte. Jeg mistede det første slag. Shit. Nå, det er virkelig en warrior, jeg vil sætte mit liv til en anden gang, det der. Jeps. Hvis jeg så det der i virkeligheden. Tank? Nope. Aldrig vil jeg gå i dungeon med dig. Nej. Kun rotte. Hvor det med. Det er bedre end en mus. En mus har ingen skulder. Nej, der er ikke nogen fucking testikler. Nej, det er rigtigt. Kan ikke bære pigerne hjem. Den kan ikke have nogen skoletask på ryggen. Grats! I lige måde. Takker. Der Rude kom Awakening. Nå, I glowteller. den der healing der, den må jeg jo nok hellere have parat til dig. Hvor skal vi hen? Vi skal dræbe alle de her zombier hernede. Ips. Nej, og jeg vil sidste. Det er et skønt par, vi er. Det er Stine lagt, det er helt sikkert. Tillykke. Tak, jeg gav den ene skade med min kølle. Sådan. Og Jeg har ikke charge endnu, desværre. nej. Ja, vi får cover. Du ser ud som om du er en hovedløs kylling, der løber rundt. Jeps, det er ikke fint det der hår. Stop, jeg skal lige se. Jo, du er abeskønt, mand. Ingen mana. Skål! Tjus. Dammit. Så godt med en kold gylden dame. Ej, det er ikke så ringe endda. Niks. Tillykke. Tillykke. Thank you. Thank you. Har du tænkt dig at lave noget? Nej. Står bare og glor på dem. Jeps. Det er hurtigere. Det ser sådan ud. Jeg når det knap, når jeg ramte den, før du slår ihjel jo. Nej, den dodger. Jeg skal ikke bruge min mace, det er helt sikkert. Så kan du slå lidt på den, så slår jeg på den her herovre. Så tager vi 2 af gangen nu. Jeps. Nej, jeg har ikke mere mana. Shit, det går langsomt det her, mand. 1 i skade. 1 i skade. 2 i skade. 1 i skade. Og dem havde vi allerede. Bagholdsangreb. Er det også? 2 i skade. Man skulle til at sige på. Jeg sagde, dem havde vi allerede. Og ikke vi det, vi mangler mangler. nogle cursed zombies. Deroppe står der en. Og så også en over på den anden side. Ja. Lige der.
Tillykke. Men det er et sjæl. Thank you. Nå, det var den quest. Så skal vi Squeeze. smadre nogle ulve og nogle flagermus. Jeps. Ulvemus. Ulvemus. Ja, Uno mas. exactly. Der er en ulv der. Og dem skal vi vide, at dræbe mange af, hvis vi skal have... Jeps. Ja. Det er bare gået i gang, bro. Aha. Jeg synes ikke, der dropper noget grønt her. Hey, er det ikke noget EP? Ja, jeg har fået en pouch. Sådan. En grå en. Edderkopper. Det er for tidligt. Jeps. Der er en hernede. Smite! Det er egentlig utroligt, at man som undead kan gå rundt og smite. For ikke at snakke om at heal. Ja. Ja, det er lidt forkert. En lille smule. Jeg tager altså alle de der ting der, som du ikke tager. Ja, ja. Det er bare i orden. Du er godt klar over, at vi skal bruge cover til at stige levels, ikke? Jo, jo. Det kommer Aha. til sidst. Nu bliver det ved 70. Ja. Ah, vi skal bare til Brill. Så får vi det gratis. Det er jo det. Hey, der var en pouch mere. 2 i skade. Hey, du har fundet noget. En flagermus. En flowerbat. En pibermajs. Der er en hel masse her. Jeps. Det er lige før vi kan gå videre til næste til Brill, når vi er færdige her. Ja, det tror jeg også. Det har så kun taget os 10 minutter. Men jeg mangler eddermame mange ulve endnu. Ja, du mangler 4, jeg mangler 2. Mangler jeg ikke nogen af de der wings. Kanon. Det mangler jeg til gengæld 3 af. Pelt. Altså, så skal jeg ikke løbe forbi den der. Nej, du må gerne lade være med. Nå, jeg troede du havde agroen på den. Yay. Hvad så? Jeg fik en dustbat wing ting. Ting. En wing ting. Jeg er kritisk på 25. Sådan. Det er en årlig. Aha. Dårlig stil. Den har også 55 hitpoints, ikke? Jeps. Man er kun en af dem. Hvor er der nogle ulve? Der er en rotte. Kan jeg vide, om jeg kan slå den? Jeg kunne! Sådan. Rats. Ja. Der er den sidste bat. Som jeg mangler. Jeg står også og slår på en. Nå, okay. Det hørte jeg lige for sent. Tillykke. Ding. Tillykke. Jeg gik ikke for tæt på dig, sådan så jeg ikke fik XP'ene. Det går noget. Nå, så skal vi bare smadre nogle ulve. Jeps. Jeg mangler 2 ulve. Også mig. Gør du også det? Jeps. Hvor fanden siger den ikke det? Nå.
Fandt du en? Jeps. En lille en. Den satte sig ned og begyndte at klø sig, selvom du stod og slog på den. Jeg er helt glad med at stå den. Det er helt sikkert. Hvor grineren. Er der ikke nogen heroppe, plejer der ikke at være det, tænker jeg? Det tænker jeg er forkert. Der var en bat. Der er masser af flagmustof, men jeg kan ikke se nogen ulve. Du var helt ret. Der er en ulv hernede. Der er 2 ulve hernede. Så mangler vi kun én. En lille syg en. Ja. Og vi får ikke XP for at dræbe dem mere. Nej. Til gengæld får vi en del for... Og complete quests. Ups. Så er jeg færdig. Jeps. Og Jeg mangler lidt. du havde en med. Jeps. Jeg tænkte, det var smart. Så. Jeg tror kun vi stiger 1 level. Så det er bare der om vi skal tage og dræbe edderkopperne også inden vi smutter. Det ved jeg ikke. Ja, jeg steg kun 1 level. Det gør jeg også. Skal vi smadre edderkopperne inden vi smutter? Eller skal vi bare løbe derover? Så bliver det lidt hårdere, men jeg tror godt vi kan klare det, når vi er 2. Ja, skal vi prøve at løbe derover? Jo. Og der er også masser af quest herude. Mhm. Nå, det tog også 10 minutter at blive level 7. Jeps. Ham her, der står hernede, er det ikke ham, der afleverer en quest inde på krogen? Jo, det er det. Jo. Så det passer meget godt. Jeps. Jeg har i hvert fald taget den. Så kan vi lige blive blodet. Nej, det bliver vi sgu nok ikke på den. Hold op. Her, optimist. Jeps. Positiv øjne. Ja. Den skal kun give 3500 XP. Jeps. Smart ting. Mhm. Skal ikke have ham deres quest? Ej, det er jo til de der Crusaders derude, er det ikke? Det kan godt være. Og den der pumpkin farm og alt det lort der. Ej, det mener jeg. Det er der sikkert noget om. 45 XP. Haps. Jeps. Mange begge små. Mhm. Jeg ved, hvor lang tid løb 70 så. Ja. Men tænk så, hvis man kunne blive level 70, bare ved at løbe rundt og kigge. Ikke ved at dræbe noget overhovedet. Ja. Spændende. Ja. Det var undersøges en dag, hvor meget man faktisk kan stige ved op det område. Det er jo faktisk så meget sjovt. Du skal bare have en mager, der kan teleportere dig rundt. Ja. Det er i hvert fald en nem måde at gøre det på. Ja. Jeg tror, vi skal snakke med ham der Groder. Jeps. Og du skal ikke slå mig. Bastard. Fik du din flad? Det gør jeg også. Ja. My kingdom for a horse. Boing, boing. Der står en garde og slås med en zombie. Ah!
Han gik med mig. Nå, okay. Charge! Jamen, han redde sgu da lige ud i hovedet på mig. Jeps. De skal da samles op, dem her. Ja. Gloomweed. Hvis der var nogen af dem. Ja, det var det. Du må lige, nu ved jeg godt, at det er et par dage siden og noget, men du må lige sige til din kære kone, tillykke med fødselsdagen. Det skal jeg nok gøre. Det er fuldstændig glemt. Shit happens. Ja, men nu har hun været rimelig god til at sige tillykke med fødselsdagen til mig, så... Det er hun. Hun er god til at huske nogle ting. Ja, det er pisse irriterende. Det er bare kvinder, ikke? Nemlig, jeg skulle lige til at sige, at det er sådan en kvindeting. De kan bare de der ting der. Jeps. Og de ved godt, at vi andre glemmer det. Ja. Nå, har du glemt noget? Ikke glemt en skid. Det er med vilje. Kun for at irritere dig. Hvad så? Steg du et level? Nej, et halvt. Okay. Det er også til at tage med. Selvfølgelig. Ja, man skal lige huske at sætte sit hjem her. Jeps. Jeg kan godt huske, at jeg havde glemt. Ja, jeg skulle have glemt at tage quest ind i katedralen derovre. Eller hvad det hedder. Rådhuset. Townhall. Warlock trainer, demon trainer. Ja, og også en træner. Er han ikke udenfor ind i warrior trainer? Rogue trainer, priest trainer. Og enchanting trainer. Jeg har fået power word fortitude. Så er vi reddet. For the win. Du må også godt blive fri. Bastard. Det skulle heller ikke være, mener du? Overhovedet ikke. Shadow Pains. Der står en warrior trainer her. Jeps. Det var også det, jeg lige klikkede. Du har snakket med ham, eller hvad? Nej, jeg er på vej. Bag ved dig. Ja. Ja, charge. Det var lige den, jeg manglede. Ja, tak. Og Thunderclap, og Parry, og Battle Shot. Okay, fik du lige alle dem? Jeps. Nice. Nå. Nu skal det lidt nemmere at spille Warrior i hvert fald, det er helt sikkert. Jeg skal have en Course Thread. En Course Thread, det her, man får den. Haps. Nogle Dodge Bat Wings. Jeps. Hvad er det? Nå, det er dig, der skal købe den der Course Thread, står der. Det skal de da ikke bestemme. Niks. Hvis jeg ikke har nogen Course Thread, skal jeg ikke have nogen Course Thread. Niks. Det var ikke det her. Hende, der står under halvtaget. Ja. Nå, skal vi gå op og dræbe nogle hunde? Jeps. Dem skal vi ikke dræbe endnu. Nogle bats. Ja. Nogle splats. Splat! Den der, tror jeg altså er vejen. Jeg nåede ikke engang at rense den, før den lukkede ud. Det leder. Det gider jeg ikke. Ja. Nej, heller ikke mig.
Så gik du væk for at charge den. Det blev jeg nødt til. Nu kan du bare slå den. Det kunne jeg også. Det er noget sjovere. Aha. Nej! Det er ikke noget, de præcis, så er det ikke sjovere. Og den kan godt vælte mig om kul, selvom jeg står i et skjold. Det er den ligeglad med. Fuldstændig. Nå. Det var så mit mander, der røg på 5 sekunder. Så fik jeg en flad til gengæld. Lad være med det. Hov, du skal da have sådan en der. Jo tak. Det vil jeg også gerne sælge egentlig. Ja, du siger bare til, når du har fået dine, så begynder jeg at samle op. Eps, jeg tror det her, det er den sidste. Jeg kan ikke angribe den. Nå, tak. No line of sight, eller hvad? Ja. Det er så åndssvagt, der. Tillykke. Tillykke. Og jeg mangler en til Dustbat Pelt. Ja. Og så forsvandt du. Du trillede ned ad bakken. Ips. Sådan ting jeg kan. Jeg trillede. Ja. Damn you. Oh. Så er der gloom. Er der ikke også en quest dernede i laden dernede? Ja. Han blev hurtigt sur, ham der. Ips. Hold op. Hold op. Jeg skal have min blomst, din bastard. Æd noget heldigt. Så er jeg færdig med det her klus, når jeg har taget den her. Kanon. Dodge han min rent. Bastard. Har du questen til dem her nu? Ips. Har du ikke det? Nej, kan du ikke lige share? Jo, selvfølgelig. Du er allerede på den, står der. Og Putrid, hvad det hedder, task. Ja, det er jeg åbenbart. Kan du bruge den her? Bastard. Ja, det kan jeg nok godt. Egentlig, når jeg ikke har noget på, så. Okay. Så lige den der hjælp, så kan jeg tage den på. Tak skal du have. Nå, han blev hurtigt sur. Må man sige. Malakit. Stalakit. Jeg er ikke nok plads i min taske til at ramme rundt og samle på sådan noget lort. Typisk. Jeg synes ikke rigtig, de dropper klør, som de skal. Nej. Der var en! Der er sgu også en. Uno mas. Hold da op. Gav jeg helt 5 i skade med min kølle. Død ved kølle.
Dammit, løb jeg forbi ham. Dårlig stil. Rimelig dårligt. Charge. Det er i George of the Jungle Charge. Ja. Watch out for that. Bang. En rotte. Eller er der? Uno rata. Hvad så, brormand? Skal du på job i morgen? Niks. Først på onsdag. Nej, hvor er du heldig. Øps. Skal du... Tillykke. Tak. Skal du huske at ringe til Rebecca i morgen? Har du fødselsdag i morgen? Ja, hun bliver 15. Det tror jeg, hun vil sætte rigtig stor pris på, hvis du gjorde det, hvad? Ja. Skal lige sende mig hendes nummer så. Mhm. Det mens jeg sad og spiste. Mens du arbejdede. Det skulle i år. Ja, det er præstens kalde. Nemlig. Ja, han lå hurtigt, ham der lige pludselig. Og ham der med. Ups. No more mana. Jeg har faktisk tænkt mig at stige i alkemi og tailoring med den her. Det var meget fornuftigt. Der skulle der en tailor herinde, er der ikke? Det mener jeg faktisk jo. Jo. Så hvis du har noget linecloth, du gerne vil af med, Så kommer jeg med det, bare roligt. super. Jeg kunne ikke komme over det der hegn der. Du skal bare hoppe Det var over pænt nu. øl. Ja, jeg ved det godt, men det kunne jeg sgu ikke. Kan du ikke få din bony ass over? Ja, det der tunge skjold, der løber rundt med. Klart. Det er ikke engang lige så tungt som det, du løber rundt med ude i Hareskoven, din bastard. Ja, det er i hvert fald ikke. Det er helt sikkert. Den der havedør, du bare kommer løbende med. Heller ikke lige så effektivt. Niks. Det er også helt sikkert. Noget sjovt, det da vi stod på den der borg, hvor de prøvede på at komme ind. Ja, og jeg kom med min madras og kastede ind. Ips. Ej, det var sgu sjovt. Det var tider. Ja, for fanden. Det kunne jeg sagtens finde på at gøre igen. Sådan nogle gamle Så- røvhuller, som også bare løb ind. Jeps. Der var sgu folk, der var ældre end os derude. Det er helt sikkert. Bare tage ud på sådan en weekend der. Men hvis vi skal det, så skal vi være noget med sortelverne igen i hvert fald. Ja. De er til at stole på sådan noget. Men det er jo sgu mere deres kvinder, jeg tænkte på. Ja, det var for helvede, mand. Det var sjovt. Aha. Det var ordentligt skæg. Altså, hvis det er de samme, der stadig går rundt nu, så kan det så være det samme. Ja, hvad? De er jo, hvis det er de samme, der stadig går rundt nu, så de vil være på pensionsalderen, jo, mand. Ja. Nu skulle man ikke bruge underholdning. Det er helt sikkert. Pensionsalderen. Husker du at samle klør op? Der var ikke nogen på den der. Ja, Nå, okay. jeg er i gang. Jeg er rolig. Ja. Jeg sidder og hører en sang, hvor de siger Take me to church. Nej, ikke. Smite. Ja. Ligesom dengang med Erika. Jeg turde ikke at gå ind igennem himmelvælvningen ind i kirken. Niks. Kom op på at røre ved det hellige vandet. Nej, vil jeg helst ikke, tak. Nu kan godt præsten ikke lagde mærke til det, hvad det hedder, slet ikke ramte hendes hoved. Ja, det begyndte at ryge. Jeps. Hvad er der?
Ilada. Honorata. Ja. Der er også en hel masse hernede. Så føj. Det var godt. Du løb i hvert fald hen over hovedet på mig. Ja, det så meget godt ud. Det gjorde det faktisk. Hjælp! Det skulle jeg ikke have gjort. Wow. Ja, Tak. Der er ikke mere mana. det var han sgu ligeglad med. Fuldstændig. Der er ikke mere mana. Så. Det kunne være, at man skulle lade være med at løbe rundt og dot alle op. Hvorfor? Det gik sgu da meget godt. Hvor svært kan det være? Hey. Dem lige der lige på. Gør det. Så meget er en. En klog. En Det glow. kunne være, at jeg skulle heale mig selv. Inventory full. Har du plads til noget lindeklart? Ja, ja. Tak. Og en smule. Takker. Hvad nu? Ikke noget. Nå, Fanden har jeg fået et kov overfra. du har samlet op. Ja, åbenbart. Hvor fanden kom den anden fra? Ja. Han stod ved siden af, da du chargede. Og hvor kom han fra til gengæld? Det spawner bare for vildt. En kovervækst. Blacksmithing til dig. Ja. Det var en meget god plan, egentlig. Monk. Lille monk. Ja. Nå, kan det være lige meget. Så vender jeg mig bare om at gå væk. Jips. Færdig. Hvis du ikke kan bruge en præst. Der ligger linden klar til dig. Hvor? Der. Der. Der er nu en. Aha. Ish. Nå. Så skal vi ned og smadre nogle Scarlet Missionaries. Jeg synes, vi skal gå ind forbi byen. Okay, så gør vi det. Så gør vi det. Der er en Gloomweed til dig der. Ja. Jeg tror, en helt her med dig. Ja! Jeg tror, jeg springer over, bro. Huh? Nej, det er den skat. Forgot about that. Der var også en slumby. Sorry. Hey. Der er XP her. Er du ved at dø, bro? Hvad? Du er ved at dø? Ja, men den slår ikke på mig, mand. Ah! Nej, men de slår sgu på mig. Jamen, han kommer nu og hjælper. Ding! Tillykke. Takker. Hunden var han ligeglad med. Fuldstændig. Det er en. Ret. Thank you. Det kan da ikke være bekendt at bare skride. Hey. Det må vi rapportere på. Jeg tager lige den der Gloom Suite ting, eller sådan. Jeps. Du er færdig med dem? Jeps. Du kan også lige tage den om på den anden side af bakken. Ja, det er det jeg tænkte. Der hvor vi løb igennem, ikke? Jo. Skal der meget gerne være en her, ikke? Er det ikke? Jo. Der er også en koverov til dig. Ja, jeg skal bare lige have mining først. Nå, det koster penge. Det koster ordentligt penge, mand. Okay, vi er level 10. Mhm. Jeg har ikke noget plads. Når du havde penge. Jeg vil give dig 2 sølv, så du kunne træne de skills. Det var ikke sorry. Hvad fanden skal jeg med dine bukser? Jeg havde ikke set, det var traded igen. Jeg var ved at tage bukser på. Aha. Du vil ikke stjæle mine bukser, når jeg er ved at tage bukser på. Hvad er det for noget? Haps! Ja. Damn. Der er en gloom hernede. Nej, det var der ikke. Jamen, jeg har de der clues. Ah, okay. Så de skal bare afleveres. Der er en quest, vi skal aflevere derinde. Og der, lige fremme. Gerate aus. Gerate aus.
Hey, der fik vi et sølv. Skal du godt give mig mine 2 sølv tilbage? Jeg har aldrig fået nogen sølv. Bastard. Jeg skal være glad for, at du ikke er en vampyr. Ja, Så vil jeg stå og kaste sølvmønter efter dig, vil jeg. exactly. Så kan jeg lære det. Ja. Nej, nu skal vi ud og finde 10 Doomweeds. Doomweeds og Doomweeds. Broomweeds. Dang! Ret! Thank you. Jeg skal spille Arms eller Fury. Vi skal dishe ud. Aua. Det er først sjovt at spille Fury, når man er 40 plus. Så Arms til at starte med. Ej, det synes jeg. Det får du det sjoveste med, tror jeg. Ja. Her der er en armorer. En weaponsmith. En lille weaponsmith, som der måske kunne lære dig en ting eller 2. En riding trainer. Er du ikke det? Nix. Dammit. Jo, det der sgu da her, du kan... Nej. Nej. Det er bare merchants. Så er der måske ikke en her i byen. Det mener jeg, eller bare der er. Ikke undrer nogen, at der ikke var nogen. Kun for at irritere mig. Kun for at til dig, bro. Men jo, der bare skulle det være, hvad det hedder. Jamen, der er heller ikke nogen over i stallen. Så... Fuck, vi har mange quests, mand. Ja, der er et quest til indenfor. Ja. Og det var jo min træner. Nå. Hamstring. Blood Rage. Defensive stance, underarmor. Taunt. Hey! Den kunne man godt bruge. Spændende, de spills jeg fik her. Så er det bare det, om jeg skal gå disciplin eller shadow. Ja. Det er også først sjovt at være disciplin, når man er 60 plus, ikke? Det er jo det. Hvor det vi laver sgu noget skade. God plan. Så længe du vil heal os. Den tid den så. Gives you 20% chance to gain 100% bonus to his spirit after killing a target that deals experience or honor. Okay. Eller skal man tage den, hvor man kan stunne? Tag den, der kan stunne. Mining trainer i Undercity. Blacksmith er Undercity. God damn. Nej, jeg har fået touch of weakness. Og redemption. Så kan jeg hive det op og ned igen og op og ned igen. Og fate. Fate er ryg. Yes. Nok heller give dig en af dem der. Nå. Jamen så lad os smutte nordpå. Yes. Hey, mad. Så.
night, Marlene. Godnat til Michael. Og forsinket tillykke med fødselsdagen. Ja, jeg skal nok slukke. Jeg skulle sige tak. Jeg hørte det godt. Okay. Selv tak. Ja. Mind blast. Mohammed, eller hvad siger du? Hvad? Mohammed, eller hvad siger du? Jeg siger Ja. mind blast. Det hørte det godt. Bare Jeps. Du kan ikke slå den ihjel endnu. Du skal ikke løbe. Jeg har ikke fået lov til. Jeg er ret sikker på. Det er en ret underlig kombo, at man både skal bruge shadow spells og holy spells for at få det til at køre Du rundt. sælger igen. Ja, jeg fik den også. Det bastard. Hey, Doomweed. Der er weed. Ja. Så kan han lære det. Ja, han dræbte sig selv. Jeps. Det var en rare. Pis. Bro. Jeg kommer. Jeg har bare ikke noget mana. Niks. Hvor er Det er den? også okay. Der. Ah! Hvorfor siger du det er okay, når den griber mig? Så. Tak. Nej, jeg stunnede mig selv, den bastard. Jeg blev køst af den der hund der, mand. Nej, det var ham. Var det ham? Ja. Okay. Droppede den noget? Det gjorde den ikke engang. Niks. Bad pig. Language. Jeps. Det er nemlig rigtigt, det var language. Og der er nogle stykker af dem der er altid noget. Ja, det er meget heldigt. Der er også et par stykker her, hvor jeg er. Jeps. Jeg er lige i gang med at nakke en knogle. En knavl. En knold. Og tot. Tak for XP'ene. Kom der sgu en til. Nå, nu har jeg fået samlet mit Doom. Kanon. Jeg maler 8. Det skal ikke løbe væk. Det gjorde han heller ikke. Ej, det var heldigvis ikke så langt. Jeg så ham lige i nakken med min mindblast. Mere Malachite. Det maler vi også dem herude. Skal vi søge dem hjælp med det samme eller? Yes. Vi skal også op og smadre en karakter, der står op bagved og sådan noget. Hold op! De er ikke særlig søde mod mig, de er ikke? Heller ikke mod dig. Nå, nu har jeg alle de der Ichikos også. Kanon. Den nu sidste, han skulle. Min charge.
Face. Læder. Det er måske lige før du kunne bruge den. Ja. Den er bedre end ikke at have noget på i hvert fald. Du skal da bare rulle det så. Jeg har taget den. Ja, men du ruller da greed på den, kan jeg se. Nå, jeg troede du passede på den. Så vigtig var den heller ikke. Hvis det endelig var. Come on. Nej! Niks. Fate for the win. Hvor kan løbe langt ham der? Læder. Læder. Og så. More bones to Norn. Okay. Yours. Her, Norn this. Benny er simpelthen ikke droppe nogen våben endnu, whatsoever. Ja. Han har holdt med mit fucking startvåben, mand. 1,1 skade på sekund. Han kom den her. Ja, det er sgu da rigtigt. Feeding frenzy. Jeps. Skade mig knæve i hans ben, skal jeg. Hov. 2 mere. Igor. Ja, men vi skal lige herop og dræbe en karakter, som der er heroppe bagved. Oppe i huset. In the house. LG. Ja. Lille bastard. Ja. Ja. Det havde jeg ikke lige set. Jeg skulle lige have charged den anden der. Det var pænt heldigt, at jeg ikke fik gjort det. Nå, jeg skal nok tage mig ham her, der står mig. Nå. Ja. Tak. Bang. Jeg skal lige drikke noget mana bagefter. Eller drikke noget vand. Drikke noget mana. Same. En økse til mig. Jeg kan ikke bruge økse. Fuck, den giver 5 gange så meget skade som den jeg har lige nu, mand. Det ikke bare været svært. Helt ærligt. Nå, så blev jeg også færdig med dem der. Du siger bare til. Ja. Bro. Ja. Kan du bruge den her? Jeg ved ikke om der er noget værd, men Jeg har ikke nogen braces på, så det kan jeg godt. kom lige herover i. Ipsh. Ha! Thank you. Hørte du det, da du gik baglæns? Nej. Ni. Den store fede røv. Ja, den er sur, den der. Pæn Aqua Range han havde, det er helt sikkert. Slå du bare på mig. Niks. Ikke mere. Game over. Er der ikke en kiste herinde? Nogle gange er der. Dammit. Der er mad ude foran, det var sådan set det. Er vi done? Er du done? Ja, det eneste jeg mangler, det er noget Rothide Crab Robbers. Jamen det er tilbage. Ja. Der er en her, Rothide. Men det er en mongol. Ja, det er ikke dem har vi. Tillykke. Hvorfor dænger du ikke? Jeg er et felt bagefter. Et helt felt? Ipsh. Okay. Det må så være et kill, ikke? Jo. Det passer nok meget godt. Dem skal jeg også bruge. Jamen, hvis du lige dræber ham der, så går jeg lige væk imens. Det skulle lige meget. Okay. Så dræber jeg ham. Ipsh.
Doomweed. Ja. Vi får heller ikke XP at dræbe dem her. Skal vi allerede til Silverpine? Ja, det skal vi vel egentlig. Ja, yeah, det er der omkring. Det er det da. Det er level 14, man tager til Silverpine. Jeps. Når vi går ned og afleverer quest nu, så bliver vi da i hvert fald level 14. Fish. Jeg skal bare lige have klaret min quest. Ja, jeg skal også selv lige have klaret den. Der var en, jeg skulle bruge. Jeps. Ja, slå på mig, så giver du dig selv skade i. Hey! Ja, okay. Det var sgu meget godt drop alligevel. Den nitter jeg lige på, bro. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Har jeg både kugler og mace. Exactly. Kugler og stav. Staven har jeg ikke endnu dog. Det ser jeg på noget, går. Ja. Altså. Så er vi flyvende. Det lyder i hvert fald sådan. Aha. Jeg har ikke mere mana. 3 i skade. 5 i skade. 8 i skade. Sådan. Game, shit and match. Jeps. Der er noget kover til dig der. Nej, den kan du ikke tage. Exakt. Ham der mangler jeg. Det gjorde jeg også. Aha! Den stunnede ham. Så kan han lære det. Så et par Doomweeds. Dammit. Smat. Learn. Der mangler én Doomweed. Den derovre. Okay, det så specielt ud det der. Lidt. Det ene sekund der stod du foran mig, det andet så stod du over hos ham. Og danse zigzag. Laver ham der. På væg. Vi får ikke nogen XP af at dræbe dem her. Mix. Der er et pattern herovre. Og ja, den kommer på roll. Ikke noget. Lidt træt journey. Ja, lidt måske. Lidt smule. Nå, jamen det var det. Så er jeg færdig. Super, så lad os smutte tilbage til byen. Ish. Vi skal herned og aflevere noget Doomweed, og den løber vi nedad der, ja. Den er herovre bagved et eller andet sted. Hvor er det? Rats. Hopper lige gennem en gravsten. Det kan jeg jo øve til. Jeps. Det giver meget god XP. Ja. Det gjorde det. Er det 2? Det er sgu 2 quests vi får completed nu, tror jeg. Ja, det er 2 quests vi får completed nu. Ej, så er der en eller anden russer der står og skriver i Guild Recruitment. Ruskis nuski. Ja. Ding! Tillykke. Tak. Ding ding. Der er ikke noget cloth overhovedet. Ding! Tillykke. Tillykke. Der er slet ikke noget cloth. Det er mail det hele og læder. Det er gode odds. For mig. Eller noget.
Ding ding. Ret. Jeg må snart skulle se at sælge nogle point. Har du gjort det? Nej, overhovedet ikke. Et æble. Et ævlebævle. En ævlebøvle. Nå, så er det Silver Pine Forest, vi skal til faktisk. Jeg smutter lige ind og stiger et level. Eller ikke et level. Skill! Spells, for helvede. Det er det hedder. Inner Fire. Psychic Scream. Det kan du selv være. Ja, mig? Ips. Altid. Overpower. Battle Shout. Demolition Shout. Shield Bash. Revenge. Jeg er begyndt at løbe, bro. Ish. Det er noget en løbetur, vi skal ud på nu. Nå, jeg fjerner lige alle quests. Og de er også sorte. Jeg kan lige ikke have fundet den eneste taske endnu. Jeg har fundet 3. Det er mig, der har taget dem alle sammen, bro. Ish. Det tror jeg sgu. Det er lige før man skulle løbe ind i Undercity og så tage bat derned. Nå, fuck det. Jeg får XP på vejen derned. Det er jo det. Haha. Vi kan holde for i aften, hvis du har lyst. Ja, det var nok ikke alt for længe. Nej. Jamen, så tænker jeg, at vi løber derned, og så logger vi ud, og så spiller vi videre derfra på et andet tidspunkt, når du har lyst. Ips. Det kan godt være, det er en god plan. Ja. Inden jeg banker hovedet ned i keyboardet. Ja, men du lyder også lidt som om, at du ikke er... Oplagt det er du, men du er ikke helt... Ja, jeg er bare træt. Ja, lige præcis. En lille smule. Ved du hvad, så kan vi købe nogle bajer i morgen, og så kan vi lidt sidde og lave en date i stedet for i morgen. Ja, det var en god plan. Vi går på et bajer i morgen. Jeps. Hvad tid skal jeg være der? Du kommer bare, når du har lyst, bro. Du ved, du er altid velkommen, du. Walk. Dammit, der er langt at løbe endnu. Så, nu har jeg 10%, når det er, jeg bruger en shadow spell, at de bliver stunned. Okay. Nej, det er de der talenter, vi kom fra. Ja, det var det. Det er det kæmpe igen.
Det var arms til at starte med. Ja, det må du sætte selv om. Det var det. Jeg kunne også sætte det i defensiv. Nej, det er så kedeligt at spille defensiv warrior. Må man sige. Den næste jeg skal tage, det er Shadow Focus. Reduces your target's chance to resist your shadow spells med 2%, og det kan jeg tage 5 gange. Det er 10%. Det er altså meget, der. Ja, det må man sige. Så skal jeg også på et tidspunkt have den der Shadow Anthony. Har du taget quest på vejen her? Nej, overhovedet ikke. Okay. Jeg tager først quest op i byen. Ja. Hvor skal jeg spille PvP med den her? Det er en rigtig PvP-sjov ting, Lips. det her. Kan vi spille med hver vores præst? Ja. Så mind controller du, så mind controller jeg, og så hopper vi ud Exactly. over kanten med dem. Exactly. Synkron hop. Evil. Ej, jeg synes også, der er rimelig mange præster på den her server her. Ja. Bjørn! Ferie med Bjørn på! Ips. Meget fed film med i 8. Ja. Det er surt af ham der Candy, han er død. Han Ja. har altså nogle sjove film, han gjorde. Fanden. Nogle gode roller, han var med i det, helt sikkert. Velkommen to Jamaica, man! Cool runnings. Jeps. Det ved jeg ikke. Altså jeg er inde i min questlog. Min questlog, den er tom. Men jeg har en quest, der siger Deliver to Silverpine Forest. Aha, den har jeg. Nå, Så den siger jeg med dig lige om lidt. super. Hvis jeg kan. Det tror jeg ikke, du kan, men... Nå, så er jeg bandet af den der. Boing, boing, boing. Ja, sgu. Det Det kører i 2,5 sølv. Penge. Nå, at den der mining trainer. Det havde faktisk været en god plan at tage til Undercity egentlig. Ja. Og shit, der er mange quester. Jeps. Det bliver rigtig fedt at komme i gang her. Det må man sige. Vi kommer hurtigt til den der, hvad den hedder, Terran Mail. Og den gav et level næsten, den der quest her, bro. Okay. Hvor tog du den hen? Dernede i byen. Ved vagten dernede. Hvad for en by? Nede, hvad det hedder, der hvor vi kommer fra. Hvad er den hedder? Nede ved Brill? Ja, Der gider jeg sgu ikke at løbe ned nu. det kan jeg godt forstå. Men kan du ikke lige spille, hvad det hedder... 7 felter ind i, hvad det hedder, næste level til? Som cirka, så passer det meget godt. Jo. Det var da også lidt vildt, den gav så meget. Ja. For sådan en skide løbequest. 7 felter ind i næste level, siger du? Jeps. Det kan jeg lige hurtigt gøre nu. Hvad har vi her for et quest, der skal afleveres? Bathandleren. Nå, der skal man sgu flyve til Undercity, skal man ikke? Jo. Ved du hvad, så lærer jeg lige, hvad det hedder mining. Ved du Er det ikke hvad? god? Jeg tager sgu og flyver med, og så tager jeg lige og smutter til Brill og får den Aha. quest der. God plan.
God plan. Så vil vi lige tage noget vand. Jeps. Det tænker jeg var en god plan. Så tager jeg mig et jungleskrå. Smager det godt. Jeps. Det er ikke så ringe endda. De er fra Evers. Har været ude og købe alle mulige stærke bolser, fordi jeg har ondt i halsen. En god plan. Det plejer jeg også. Når det er. Det er helt sikkert. Det er en god måde at få det til at sådan mildne lidt i hvert fald. Så har jeg været ude og købe Strepsil. Det gør jeg aldrig mere. Det giver ikke en skid til. Overhovedet ikke. Så koster den formue. 70 kroner. Ja. Og så har jeg været ude og købe noget, der hedder Syns ZYX. 3 bogstaver, man ikke kan bruge, men som de har valgt at bruge i et ord. Selvfølgelig. Virker det? De er nogle gode. Og det var altså noget. Ja. Og det var på håndkøb nede på apoteket. Ja, det er en halv liter vand, det der. Nu skal man ud og pisse nat. Som en gammel mand. Ips. Nu skal ikke komme ud af dem. Tillykke. Takker. Kan du huske, hvor du fandt den der quest? Jeg mener, det var ham vagten, der står nede ved kronen dernede. Okay. Jeg fik den hos. Den hedder bare Delivery to Silverpine. Ja. Forest ting. Nu skal jeg se, om jeg kan finde mining traineren. Fuck, hvor jeg havde Undercity, mand. Den kan jeg ellers godt lide. Ej, hvor er man dum, ikke? Så sidder man og tænker på nu, hvorfor satte jeg ikke min fucking soulstone, sådan så jeg bare kunne teleporte tilbage. Og til Undercity? Eller? Nej. Nå, derovre. Ja, over til Silver Point. Ellers sæt den til Undercity. Så kan du bare flyve. Ja. Kom jeg i tanke om, at min Hearthstone, den er jo ned til, hvad den hedder... Brill? Til Ja, Brill. okay. Ja, det er lidt noget. Hvorfor er der ikke en vagt, når man skal bruge en magt? Altså, seriøst. Proof of the Mice. Jeg kan ikke finde ham, bro. Hvad siger du? Jeg kan ikke finde ham der til Silverpine Forest. Han er der et eller andet sted. Ja. Blacksmithing tree. Ja. Det er ikke for sjovt, at jeg sagde, at jeg gerne vil træne det jo. Ja. Finde en mining trainer. Yay, en mining trainer. Jeg blev fattig. Det er ikke sikkert. Ja. I realiteten så skulle jeg bare bruge min mining pick. Den laver faktisk mere skade end mit fucking sværd gør.
Ja, ja. Sådan skal det være. Han er her altså ikke. Seriøst. Nu har jeg snart været alle karaktererne igennem. Ja, det virker sgu da underligt. Du er helt sikker på, at du tog den her, Brun? 99%. Hvor fanden er vi ellers taget quest hen? Er der ikke inde på kronen? Vi har også løbet helt kronen igennem nu. Okay.